Velkommen til Lydavisen for perioden den 8. juni til og med søndag den 14. juni. Der bliver læst op af Sydkysten onsdag, Sydkysten weekend og Vestegnen, oplæst af Bo Dalum. Kommunal information. Ishøj Bibliotek. Lukkedag på Ishøj Bibliotek. Ishøj Bibliotek har lukket torsdag den 18. juni og fredag den 19. juni på grund af personaleseminar. Biblioteket har åbent igen lørdag den 20. juni kl. 10-15. I lukkedagene kan du fortsat aflevere i bibliotekets afleveringsautomat og hente reservationer i bibboksen i Ishøj Bycenter. Tøjdyrene flytter ind lørdag den 6. juni til lørdag den 13. juni kl. 10-15 på Ishøj Bibliotek. Nu kan de tøjdyr få lov til at flytte ind på biblioteket, og er det meget modigt, kan det også få lov til at sove hos os. Hvad sker der egentlig på biblioteket om natten, når personalet går hjem? Aflever de tøjdyr til personalet og find ud af det. Gratis adgang. Dyreværksted lørdag den 13. juni kl. 11-14 på Ishøj Bibliotek. Lav sjove, søde eller gyselige dyr ud af genbrugsmaterialer. Vi laver søde dyr, diskodyr og gyselige dyr sammen med forfatter og underviser Karen Marie Ideen. Medbring gerne diverse genbrugsmaterialer som mælkelåg, slikpapir, propper og bobleplast. For børn fra 3 år, de mindste børn, skal ledsages af en voksen, men der er gratis adgang. Biblioteksklubben Salongen Sommerferielæsning med Lea Fløge Christensen lørdag den 13. juni kl. 13-15 på Ishøj Bibliotek. Det er ferietid, men hvilke bøger skal man kaste sig over på stranden og i de lyse sommernætter? En af Danmarks mest dedikerede litteraturformidlere, Lea Fløe Christensen og skuespiller og stemmetræner Katrine Virgilt, dyrker ned i og giver smagsprøver på nye, klassiske, skønne og forunderlige bøger. Tilmelding og indmeldelse i salongen på salongen-ishøj.dk Folketingsvalget torsdag den 18. juni 2015. Afstemningen begynder kl. 9.00 og fortsætter til kl. 20.00. Hvor kan jeg stemme? Afstemningsområdet 1. Området beliggende vest for motorvej E20, E47, E55, Industrikrogen. Baldersbækvej, Broinge og Baldershøj. Afstemningssted, Ishøj Forsamlingshus, Ishøj Bygade 82. Afstemningsområde 2, Gadekæret, Pilegårds Strandgårdsparken, Vibeholms Ørnekærsvinge. Afstemningssted, Vibeholmsskolen, Vibeholms 129, Festsalen. Afstemningsområde 3. Området beliggende nord for Ishøj stationsvej mellem den vestlige motorvej E20, E47, E55 og jernbanelinjen Vejlebrovej 45 til 65 og 132 til 182, Gilbrovej 41 til 61 og Vejledalen 2 til 28. Afstemningssted Gildbroskolen, Gilbrovej 39, multisalen. Afstemningsområde 4. Vejle Åparken, Ishøj Boulevard, Fasanskældet, Industriskældet, Industrivangen, Afstemningssted, Strandgårdskolen, Ishøj Søvej 200, Multisalen. Afstemningsområde 5, Ishøj Østergade og området beliggende øst for jernbanelinjen, bortset fra Fasanskældet, Industriskældet og Industrivangen. Afstemningssted, Ishøj Bycenter, Ishøj Østergade 28, Ishøj Centersal Kulturcafé. Tjek på dit valgkort, om dit valgsted er ændret. Blandt andet skifter en del borgere i Vildbanegård fra valgsted 5 i Søj til valgsted 3 Gildbro Skolen. Alle borgere i Danmark, der har valgret, altså stemmeret, og er optaget på en valgliste, kan stemme til folketingsvalget. 1. Man skal være fyldt 18 år. 2. Man skal have dansk statsborgerskab. 3. Man skal have fast bopæl i Danmark, Grønland eller Færøerne. 4. Ikke være under værgemål med fratagelse af den retslige handleevne. Værgemålslovens paragraf 6. Valgliste. Valglisten er en liste med alle stemmeberettigede vælgere. De borgere, der opfylder kravene for valgret, optages automatisk på valglisten. Du skal som udgangspunkt være tilmeldt Folkeregisteret for at blive optaget på valglisten. Valglisten indeholder oplysninger om vælgernes navne, adresser og fødselsdatoer. Alle borgere, der er på valglisten, vil modtage et valgkort i forbindelse med Folketingsvalget 2015. Udsendelse af valgkort, der udsendes valgkort til alle kommunernes vælgere. Valgkortet indeholder oplysninger om afstemningssted, lokale og tid samt valgbordnummer. Har du ikke modtaget valgkortet senest lørdag den 13. juni, eller mener du, at dit valgkort er forkert udfyldt, bedes du rette henvendelse til Ishøj Kommune Borgerservice Nørregade 13 i åbningstiden, telefonnummer 43 57 75 75. Du kan stemme inden valgdagen, brev afstemning, hvor og hvornår. Du kan henvende dig i nærmeste borgerservice eller i Ishøj Kommune på Ishøj Rødhus Borgerservice, Ishøj Nørregade 13 fra den torsdag den 28. maj 2015 til og med tirsdag den 16. juni 2015. Mandag og mandag til onsdag kl. 10-14, torsdag kl. 10-14, og 15 til 16.30. Fredag 10 til 13. Lørdag den 30. maj klokken 9 til 12. Lørdag den 6. juni kl. 9 til 12. Lørdag den 13. juni kl. 9 til 12. Husk at medbringe legitimation, f.eks. pas, kørekort eller sygesikringsbevis. Afstemning i hjemmet. Vælgere, der på grund af sygdom eller manglende førlighed ikke kan møde frem på afstemningsstedet på valgdagen den 18. juni, har mulighed for at stemme i hjemmet. Afstemningen kan kun ske efter særlig ansøgning. Ansøgningsskema kan findes på borger.dk eller ved henvendelse til borgerservice på telefon 43 57 75 75, 75 i kommunernes almindelige åbningstider. Ansøgningsskemaet skal underskrives af vælgeren og returneres til kommunen. Ansøgningsskemaet skal være kommunen i hende senest mandag den 8. juni kl. 12. Vælgere, der indsender ansøgningen om at stemme i hjemmet, vil få meddelelse fra borgerservice om, hvornår de vil få besøg. Afstemningen sker i hjemmet under overværelse af to tilforordnede vælgere. Kørsel til afstemningsstederne Handikappede og gangbesværede kan på valgdagen torsdag den 18. juni 2015 blive kørt til og fra valgstederne i Ishøj Kommune. Du kan ringe senest fredag den 12. juni 2015 til Ishøj Kommunes information på telefon 43 57 75 75. Her skal du oplyse om navn, adresse, valgsted og dit telefonnummer. Da alle ikke kan blive kørt på en gang, vil du senest tirsdag den 16. juni få besked om, hvilket tidspunkt du vil blive afhentet på. Yderligere information om Folketingsvalget 2015 kan du finde på Ishøj Kommunes hjemmeside www.ishoj.dk med for Ishøj Kulturcafé u uge 25, biografen While We Are Young, til og med 17. juni kl. 14. Jurassic World 3D til og med 17. juni kl. 19. Paris of the North Artfilm til og med 17. juni kl. 14 og 19.15. 18. til 24. juni kl. 16.30. Asterix Byplanlæggeren til og med 17. juni kl. 16. 18. til 24. juni kl. 14. Min nye veninde, Artfilm, til og med 17. juni kl. 16.30, 18. til 24. juni kl. 14. Jurassic World 2D fra 18. juni kl. 16. Pride fra kl. 19. 18. juni. Mandariner Artfilm fra 18. juni kl. 19.15. Kunstudstilling i juni og i juli måned udstiller Hanne Galmer og Flemming Rasmussen malerier i Ishøj Kulturcafé. Kom til borgermøde om hovedstadens letbane tirsdag den 16. juni kl. 17. til 18.30 på parkeringspladsen ved CBH Vest tæt på det kommende letbanestoppested. Ishøj Kommune byder på lidt godt til gaden med grillpølser og en sodavand. Programmet er kl. 17, borgmesteren byder velkommen. Kl. 17.10, hvad er en VVM? Kl. 17.15, mulighed for spørgsmål til fagpersonerne om letbanen og VVM. Grillen åbner. Kl. 18.30, afrunding og tak for i dag. I et tilfælde af regn afholdes arrangementet i kantinen på CPH Vest. Sang Hans, tirsdag den 23. juni på Ishøj Tonge. Tøj Kommune inviterer tilsang hans for alle borgere, børn og familier. Oplev bålstemning og det sjoveste trylleri fra Henning Nielsen fra Danmark Har Talent på TV2, samt fællesang og familieaktiviteter med Ishøj Naturcenter i Havhytten på Ishøj Tange. Programmet er som følger. Kl. 17.00 besøg Havhytten og Ishøj Naturcenter kl. 18.00. Festpladsen åbner på Ishøj Tange. Kl. 18.30 børne- og familieshow Hokus Pokus med tryllekunstner Henning Nielsen. Klokken 19.30 pop- og dansemusik af trioen Puls. Kl. 21 Ishøj Borgmester Ole Bjørstrup holder båltale. Kl. 22 sang Hansbålet tennis og midsommervisen synges. Kl. 22.15 pop- og dansemusik af trioen Puls. Klokken 23.15 festfyrværkeri Ishøj by Night fra Strandparken IS Klokken 24.00. Tak for i aften. Døds annoncer. Vores kære bror Henning Nielsen, 29. juli 1939, 2. juni 2015, har fået fred. Bent, Børge, Hanne og Albert Bisselsen finder sted fra Ishøj Landsby Kirke onsdag den 10. juni kl. 11 hvor elskede mor, svigermor, mormor og farmor Birgitte Søndergaard, 9. august 1949, 27. maj 2015, på familiens vegne, Nikolas, Christine, David og Thomas. Mindehøjtideligheden findes sted fra den gamle skole ved Kildebrønne Kirke, onsdag den 10. juni kl. 10. Hvor elskede ægtefælle, far, svigerfar og farfar, KB Center Forward, Jørgen Ravn, 3. juni 1940, 4. juni 2015, er pludselig taget fra os efter kort tids sygdom. Græd ikke over min bortgang. Glæd jeg over, at jeg har levet og hvad I har betydet for mig. Tak for alt og på gensyn. Inger, Flemming, Lene, Celine, Thor, Nede og Charlie. Bisættelsen finder sted i Karlslunde Landsby Kirke torsdag den 11. juni kl. 13. Min elskede mand, hvor kære far, svigerfar og bedstefar Paul Christensen, 2. februar 1933, 1. juni 2015, på familiens vegne, Dagmar, Sten, Per, Jette, Maria og Mette. Bisættelsen finder sted fra Tune Kirke onsdag den 10. juni kl. 13. Robert Vedsted, Æresmedlem i KIF Badminton, 17. september 1940, 7. juni 2015, er stille sovet ind på familiens vegne, Tony, Jan og Pia. Bisættelsen finder sted i Karlslunde Kirke torsdag den 11. juni kl. 11, hvor elskede hustru og mor Ingrid Ure Møller, pensionerede lærer Hundige, 17. april 1949, 1. juni 2015, på hele familiens vegne, Bent og Morten. Hvor kære far og mand, Finn Hormand Jensen, 22. oktober 1953, 1. juni 2015, er afgået ved døden efter kort tid sygdom. Altid elsket, aldrig glemt. Yvonne og Kasper. Bisættelsen finder sted fra Ishøj Landsby Kirke, torsdag den 11. juni kl. 14. kære mor og mormor Inge Jensen, 19. juli 1944, har fået fred den 8. juni 2015. På familiens vegne, Charlotte Jensen, bisættelsen har fundet sted. Tak for venlig deltagelse. Hvor kære far, svigerfar og farfar Arno Lausten, 20. juli 1939, er stille sovet ind den 3. juni 2015. På familiens vegne, Michael, Anita, Besættelsen finder sted fra Herlev Kirke tirsdag den 16. juni kl. 13. Artikler Tidligere borgmester i Ishøj fylder 85. Den forhenværende socialdemokratiske borgmester i Ishøj, Per Madsen, og hans hustru, Else Madsen, kan fejre diamantbryllup 18. juni 2015. Per fylder 85 år den 19. juni og kan således fejre et langt og begivenhedsrigt liv samtidig med at han fejrer sin 60 år med sin Else. De har levet og boet på Søsvinget 26 i Ishøj siden juli 1956. De har tre børn og familien mødes på Søsvinget 26 lørdag den 20. juli for at fejre de to store mærkedage. Per var oprindeligt uddannet maskinarbejder fra 1946 til 1974 og blev borgmester i Ishøj fra 1974 til udgangen af 2000. Han opnåede at være folkevalgt for 1962 i forbindelse med Sovnerådet til 1970, og derefter var han udvalgsformand for skole og kultur, til han blev borgmester i 1974. Per begyndte i 1946 i Lærlingeklub og Faglig Ungdom efter sine drengeår i FDF. Samtidig gjorde han sig sine første politiske erfaringer i DSU, Rønneafdelingen og DSU-Kredsorganisationen på Bornholm. Per og Else flyttede til Hvidovre og begyndte at bygge hus i Isø i 1955, hvor Per senere var socialdemokratisk formand i ni år fra 1960. Han var også aktiv i etableringen af hovedstadens naturgas, hvor han var bestyrelsesformand i 14 år til 2001. I hyrevognsnævnet blev det også til 14 år som formand. Ved roret i Ishøj har Per været nøglepersonen bag at sætte Ishøj på Danmarkskortet af flere omgange. Det lykkedes for Per Madsen at få etableret både en teknisk skole, en handelsskole og et gymnasium, der i dag er slået sammen til CPH Vest og dermed cementerer Ishøj som et vigtigt centrum for uddannelse på Køgebugtstrækningen. Særligt aktiv var Per Madsen også i etableringen af Køgebugts Strandpark og det moderne kunstmuseum Arken, der snart kan fejre 20 års jubilæum. Men et af de byggerier, som Per har været mest glad for, var at hjælpe til med at virkeliggøre byggeriet af Vejleå Kirke. En kirke opført i 1997 og placeret midt i hjertet af byen. Fra tiden i FDF har Folkekirken været en af de vigtigste ting i livet for både Else og Per. Det grønne ishøj den 21. juni 2015. Det Grønne Ishøj byder i år på en lang række aktiviteter, både traditionelle og nye initiativer målrettet børn. Der vil være musik, dans, heste, krybdyr, udstillinger og mange oplevelser for store og små. Torsbo Vandværk, Allévej 29, Torslunde kl. 13-16, til går, Trænegilde Bygade 4 kl. 12-18 og Vejle Å Kirke, Ishøj Boulevard 1 kl. 11.45 til 12.45. Herværk mod kirke i Ishøj. Natten til søndag fik Københavns Vestegns Politi kl. 00.30 anmeldelse om herværk mod Vejle A-kirken i Ishøj. Ved ankomst kunne politipatruljen konstatere, at otte store ruder i kirken var blevet knust med sten. Stenene blev sikret af politiet, og de bliver nu undersøgt for spor. Siden har Københavns Vestegns Politi kørt præventiv patruljering omkring kirken og andre kirker i området. På nuværende tidspunkt er der ingen mistænkte for herværket, ligesom der ikke er spor i sagen, der peger på, at der er forbindelse mellem herværket mod kirken og herværket mod den muslimske gravplads i Brøndby fredag aften. Det fortæller Københavns Vestegns Politi, der samtidig opfordrer vidner, der har oplysninger om herværket til at kontakte politiet på telefon 114. Ishøj borgere er i tråd med verden. ITMV har en afdeling i Ishøj og en afdeling i Rødovre. Ishøj afdelingen holder til i Kulturhuset i Vejle Åparken, og her var Sydkysten på besøg for at høre nærmere om projektet og møde en af deltagerne. Det er Marta Osmech, daglige leder af ITMV i Ishøj, og Christine Lodberg Madsen, der er leder af ITMV i Rødovre, der fortæller om projektet. Martha har været med i et års tid, og Christine har været med siden 2011. Formålet med projektet er at give en udsat målgruppe mulighed for beskæftigelse, socialt netværk og øget livskvalitet. Deltagerne skal uddannes og lære noget, og samtidig er der fokus på den sociale del. ITMV har en helhedsorienteret tilgang, og vi prøver at møde den enkelte kvinde, hvor hun er i sit liv, og med blik for de udfordringer, hun har. Deltagerne er oftest langt fra arbejdsmarkedet og har ikke lige udsigt til job. De kan have personlige udfordringer, enten psykisk eller fysisk, fortæller de to daglige ledere. Aktiveringstilbud. I tråd med verden er et aktiveringstilbud og de fleste bliver henvist fra Jobcenteret som led i en jobplan. Vi prøver at se de ressourcer, de har og opdyrke dem. For de har en del ressourcer. En af deres ressourcer er håndarbejdet, der fungerer som et fælles sprog, og samtidig er håndarbejdet en tradition, de kender. En anden ressource hos kvinderne er, at de er meget socialt omsorgsfulde fortæller Marta og Christine. ITMV har 20 deltagere i Ishøj og 20 i Rødovre. Målet er for kvinderne i praktik og ud på arbejdsmarkedet. Vi vil gerne have flere lokale samarbejdere, der kan give adgang til praktik og job. Kvinderne tjener ikke penge ved at være her, men fremadrettet men vil vi gerne have arbejde her til stedet, så kvinderne får mulighed for at tjene penge på det, de laver, fortæller de to daglige ledere og tilføjer, at man er glad for samarbejdet med designere og andre, der vælger at få deres ting lavet hos ITMV. Fatma Setin har boet i Ishøj i 6 år. Hun kom til Danmark fra Tyrkiet i 1978 og har været hos I Tråd med Verden i fire år. Her laver hun meget forskellige håndarbejde. Hun strikker, hækler og broderer også lidt. Vi er i gang med at lave et babytæppe, der er sat sammen af mange små firkanter, fortæller Ishøj borgeren. Hun glæder sig over at være en del af I Tråd med Verden. Jeg er glad for at være her. Jeg er glad for mine kolleger og mine chefer. Vi hygger os. Vi hygger os med arbejdet, og vi går også ture og besøger for eksempel Arken. Vi laver også mad og spiser sammen cirka en gang om måneden, fortæller hun. Målet med I tråd med verden er opkvalificering, og det er Fatma Setin blevet på flere måder. Jeg har lært mange ting. Vi strikker blandt andet bluser, armbånd og halsterklæder. Jeg har fået mange venner, og jeg har også lært at bruge e-box og nem idé, siger Fatma, der som det næste skal lære at sende e-mail. Også Fatmas danskundskaber er blevet bedre hos I tråd med verden. Da jeg kom her, var jeg ikke så god til dansk, men jeg er blevet bedre, og vi har dansk hver mandag. Vi har også morgenyoga, gymnastik og tager i svømmehallen sammen, fortæller hun, mens Martma supplerer. Vi har et samarbejde med Sundhedscenteret, der kommer en underviser og laver tilpasset gymnastik med kvinderne. Kvinderne hos I Trumme Verden laver mange forskellige håndarbejdsprodukter, og man har blandt andet lavet designerpuder, der har været med på en messe i Paris. I Trumme Verden søger flere frivillige, der kan instruere kvinderne i håndarbejde og hjælpe til på anden vis. Dumbo og Pluto besøgte Kærbo, Omsorgscenteret Kærbo i Ishøj holdt forleden dyreskue. Her fik beboere og personale besøg af aprilbørn fra Gilbro SFO og Ishøj Naturcenter. Naturcenteret medbrangte flere dyr, heriblandt flaskelamne, dumbo og pluto, der spredte stor glæde blandt ældre og yngre. Som noget af det første på dyreskuddet skulle de to flaskelam have flaske. Det sørgede beboere og børn for i fællesskab. Den er sulten, sagde en ældre mand, om den ene af de ivrige lam, der knaskede løs på flaskens gummisut. Naturvejleder Mette Milner var med ved dyrskuddet, og hun fortalte, at man har et samarbejde med Gilbro SFO Aprilbørn, som er betegnelsen for de børn, der starter i skole efter sommerferien. De sidste fire år har Gilbro SFO haft den ordning, at alle aprilbørn kommer på Bredkærgård hver dag og hilser på dyrene, fortalte naturvejlederen. Hun mener, at det er en rigtig god idé at samle dyr, børn og ældre. De giver rigtig god mening at kombinere dyr, børn og ældre, for både børn og dyr spreder glæde, og de ældre kan opleve igennem børnene. Samtidig vil børnene rigtig gerne formidle deres viden om dyrene. Seks børn fra Gilbo SFO var med på Kærbo, og det var tydeligt, at de var vant til at omgås dyrene og kendte dem særdeles godt. Hej krumme og kejser, råbte en lille dreng begejstret, da han sammen med en kammerat gik ud til gederne, der stod i en lille indhegning. Ad, den har lavet pøller, sagde den anden dreng. Stor oplevelse. Bente Skavbak Svensson er afdelingsleder på omsorgscenteret Kærbo, og hun var glad for at have børn og dyr på besøg. Det er en oplevelse af de helt store for beboerne, der ikke så tit ser dyr. Nogle kommer i tanker om en oplevelse fra barndommen og fortæller om det. Det giver dem en rigtig god her-og-nu-oplevelse, fortalte hun. Efter bedste dyreskuemanere blev der også serveret pølser og is. Smede fremviste deres kreative evner. Traditionen tro var kreativiteten og kvaliteten i top, da smedeuddannelsen på CBH Vest i Ishøj forleden afviklede svendeprøver otte unge smede fik deres svendebrev og deres svendestykker ledet op til det normalt høje niveau, som man efterhånden er vant til på uddannelsen. Flotteste svendestykke stod Frederik Pedersen fra Ishøj for. Han fik topkarakteren 12 for sin kakkelov. Frederik har ikke sit talent for fremmede. Hans far Henning er nemlig underviser på smedeuddannelsen på CPH Vest. Også André Victor Evers svendestykke blev der lagt mærke til. Han havde nemlig smidt sin helt egen specialdesignede seng, og det var ikke bare et svendestykke, man ikke havde set før. Det var også et svendestykke af høj faglig kvalitet, som fik karakteren 10. To bilister stoppede uden kørekort. Natten til onsdag er to bilister blevet stoppet uden kørekort i Ishøj. Kort før midnat stoppede en politipatrulje en bil ved stationen. Føreren, en 19-årig mand fra Ishøj, havde ikke erhvervet et kørekort endnu og blev sigtet for at køre uden føreret. Derudover var der en forsikringssag på bilen, og nummerpladen blev derfor afmonteret og indsendt til skat. Lidt over midnat blev en 32-årig kvinde fra København stoppet på Ishøjs Strandvej. Hun var heller ikke i besiddelse af et gyldigt kørekort og blev sigtet for at køre uden føreret. Hun erkender sigtelsen. Første gang straffes kørsel uden føreret med 7.000 kroner i bøde. Anden gang koster det 8.500 kroner. Tredje gang er bøden 10.500 kroner plus at bilen kan konfiskeres. Fjerde gang koster det 14.000 kroner og derefter fængselsstraf. Internationale arbejdstagere, medfølgende familier og udenlandske studerende i Ishøj Kommune får fra juni 2015 en samlet indgang til hjælp til papirarbejde, jobsøgning og netværksskabelse. Dette sker med en netop underskrevet partneraftale, der også skaber bedre vilkår for byens lokale arbejdsgivere. Danmark halter bagefter i det europæiske kapløb om at tiltrække international arbejdskraft og udenlandske investeringer. Al forskning viser at internationale talenter skaber vækst. Danmark skal derfor blive endnu bedre til at tiltrække og fastholde internationale talenter. En ny partnerskabsaftale skal sikre en samlet indgang for Ishøj kommunes internationale borgere og virksomheder. Aftalen er skabt som et samarbejde mellem Københavns Kommune og 27 kommuner i region Hovedstaden og region Sjælland. Den kommer til at betyde, at internationale borgere i de 27 kommuner får adgang til International Citizen Service i København. Her er alle relevante myndigheder samlet og kan derfor i en enkelt arbejdsgang udstede CPR-nummer, sundhedskort, arbejds- og opholdstilladelse samt skattekort. 330 nye borgere. I Ishøj er vi stolte af at være en mangelfoldig kommune med hele 110 forskellige nationaliteter. Sidste år fik vi 330 nye borgere fra andre lande. Vi vil gerne byde alle nye borgere velkommen på den bedst mulige måde. Den nye aftale med International House sikrer, at vores nye borgere fra andre lande vil blive modtaget af kompetente folk med stor ekspertise i netop den målgruppe, siger Ishøjs borgmester Ole Bjørstorp. International Citizen Service København er placeret i International House, der under samme tag har samlet en lang række private og offentlige services, der skal styrke tiltrækning, modtagelse og fastholdelse af internationale talenter. Disse tilbud får Ishøj Kommunes borgere og virksomheder, der rekrutterer og ansætter udenlandsk arbejdskraft, nu også mulighed for at benytte sig af. De kan således se frem til hjælp til jobsøgning, for medfølgende ægtefæller og studerende samt faglige og sociale arrangementer, netværksmøder med mere. Partnerskabsaftalen gør det herudover også lettere for virksomhederne at tiltrække, ansætte og modtage udenlandsk arbejdskraft til glæde for dansk vækst. Læserbreve JobBonus. Regeringens selvmodsigelse. Regeringen har besluttet at give 1.500 kroner skattefrit per måned i et halvt år, det vil sige alle 9.000 skattefri kroner, til hver modtager, der har været uden for arbejdsmarkedet i mindst et år og som finder sig et arbejde i løbet af 2015. Regeringen kalder det jobbonus. Regeringen har på den anden side igen og igen hårdnakket hævdet, at kontanthjælpsmodtagere er aktivt jobsøgende, og at alle med kyshånd tager imod et hvilket som helst job, de måtte finde eller få tilbudt, uanset om den økonomiske gevinst sammenlignet med deres kontanthjælp herved er minimal eller ikke eksisterende. Men de to ting hænger ikke sammen. Man kan jo ikke på den ene side hævde, at økonomiske incitamenter i situationen intet betyder, og så på den anden side meningsfuldt give et skattefri incitament på 9.000 kroner for at påtage sig et arbejde. Hvis regeringen giver jobbonus, hvad den jo altså gør, så giver regeringen enten partiet Venstre ret i, at forskellen mellem overførselsindkomst og arbejdsmarkedets mindsteløn er for lille til at motivere alle kontanthjælpsmodtagere til at tage et lavt lønnet job. Derfor jobbonus eller også smøler regeringen endnu en gang med skatteydernes penge til en unødvendig ordning. Regeringen har åbnet endnu en absurd flanke i sin gavebod herop til valget, nemlig kompensationen til dem, der er kommet ufrivilligt i arbejde. Ufrivilligt, fordi mange sandsynligvis eller ikke uden jobbonus ville have påtaget sig jobbet. Partiet Venstre har naturligvis ret i sin påstand om, at det økonomisk udbytte på kontanthjælp sammenlignet med en indkomst efter skat for et lavtlønnet job ofte er så lille, at mange kontanthjælpsmodtagere vælger kontanthjælpen, altså bliver uden for arbejdsmarkedet. Dette er kun til glæde for fremmed arbejdskraft fra specielt Østeuropa og til ubodelig skade for den danske samfundsøkonomi. Østeuropæerne vil gerne have jobbene. De har nemlig ikke et så generøst kontanthjælpssystem som det danske i deres respektive hjemlande. PT har vi i Danmark i størrelsesordenen 30.000-40.000 ufaglærte østeuropæere beskæftiget inden for diverse overenskomstmæssige lavtlønsområder, samtidig med at vi har et tilsvarende antal arbejdsklare ufaglærte danskere på offentlig forsørgelse, mennesker som jo burde bestride disse job. Men det gør de ikke. Regeringen gør intet effektivt ved dette problem ud over nævnte Undskyld udtrykket latterlige jobbonus som socialisterne her i valgkampen Jøn skynder sig, at de skal op med for ligesom at signalere handlekraft. Endnu en gang absurd skuespil fra galleriet implementerer dog i stedet Venstres ubiokratiske forslag om skattelettelser til de lavtlønnede for dermed at gøre det mere økonomisk interessant at tage et arbejde, også for kontanthjælpsmodtagere. Alle mennesker er vel grundlæggende enige i princippet om, at det er for alle, der kan arbejde, skal kunne betale sig at arbejde, frem for at lade sig passivt forsørge af staten. Regeringen har imidlertid ingen planer til effektivt at løse dette problem, så det er endnu et argument for at få den nuværende regering udskiftet så hurtigt som muligt, og få indført en mere fornuftig politik, også inden for dette område. Jakob er Iversen, Lille Strandvej 11, Ishøj. Tyverier af elskudere viser samfundsskred. Siden påske er 25 elskudere blevet stjålet eller ødelagt i Ishøj. Teorierne er til tilsyneladende især sket fra det beskyttede boliger i Ågården og Østergården, og på Facebook har man kunnet følge unge rødder, der kører res i de stjålne elskudere. Før i tiden kunne borgere, der lever med handicap trygt, efterlade deres elskudere udenfor i nogenlunde sikker forvisning om, at den ikke ville blive stjålet. Desværre er der sket et skridt i samfundet, der indebærer, at vores selvkriminelle rødder før i tiden i det mindste tog hensyn til ikke at genere handicappede borgere unødigt, så er de nu sig selv nærmest, og selvom de ikke kan bruge elskuterne til noget som helst fornuftigt, så bliver de alligevel stjålet. Det kan man ganske enkelt ikke være bekendt over for borgere, der er dybt afhængige af deres elskudere, og som for manges vedkommende slet ikke kan komme ud af hjemmet uden elskuderen. Det er en total mangel på samfundssind, når man for nogle minutters morskab generer borgere, der lever med handicap på den måde. Dertil kommer, at en elskuter koster 25.000 kroner stykket. Penge som Ishøj Kommune og dermed kommunens skatteborgere skal finansiere, når elskuderne bliver stjålet. Ifølge TV2 Løje, der berørte tyverierne den 21. maj, har Ishøj Kommune i 2014 brugt dobbelt så mange kroner på elkøretøjer sammenlignet med 2013. Og det tager altså slet ikke højde for det omfattende tyveri, der er sket siden påske. De unge mænd, der forlyster sig med at smadre elskuderne, burde have lov til selv at betale udgifterne til en ny scooter, og så burde de i øvrigt sættes til at bestille noget mere fornuftigt end at ødelægge En dom med adskillige timers samfundstjeneste med at rense, strande eller lignende ville være en god idé. Kenneth Christensen Bært, folketingskandidat og regionsrådsmedlem medlem Dansk Folkeparti. Det store bedrag. Regeringens eventyrfremlæggelse med ca. 60.000 flere i arbejde i euro er det rene fusk. De 75% af dem er jo udenlandske arbejdere. Det, den sørgelige kendskærning er jo, at det ikke er arbejdsløse danske arbejdere, som har fået disse jobs. Oven på dette bedrag skal vi så høre fra regeringen, det vil sige de radikale, at nu skal ejendomme for almindelige arbejdere og pensionister brandskattes, så resultatet må blive, at folk må gå for hus og hjem. Jeg går ud fra, at regeringens fantasibudget for årene fremover kommer i et stort minus, og man derfor skal lukke hullerne på bekostning af almindelige arbejdere og folkepensionister. Fy for søren. Er det helle for skatteunddragelse, tysk leasing og masser af tomme løfter, eller hvad? Kjeld Nøgmand, bestyrelsesmedlem, Venstre Ishøj. Hermed sluttede lydvisen på gensyn.